Vi sidder i Renault 5 Electric, og vi vil gennemgå den her skærm. Hvis du er interesseret i at se en fuld anmeldelse af bilen, så er der et link af den nede under videoen. Og det er jo en 10-tommers rigtig flot skærm, og den reagerer hurtigt. Og vi kører jo Google Automotive system her. Ja. Den er let vinklet mod føreren, men der er en rigtig, rigtig fin betragtningsvinkel, så jeg kan se den heroverfra ganske tydeligt også. Ja. Ja. Og ellers er den jo opbygget, så man kan se, at man har nogle af bilens klimaanlægsindstillinger hernede i bunden. Man har forskellige menuer oppe i siden, og så har man lidt oplysninger i toppen med uret og temperaturmåler og nogle forbindelsesmuligheder her. Så gik den lige ud. Kan vi lige få gang i bilen igen. Sådan. Og heroppe i toppen er der en menu, man kan trække ned, hvor at man kan hoppe direkte ind i bilens indstillinger. Nu kommer vi tilbage til senere. Og ellers kan man tænde og slukke for Wi-Fi, Bluetooth og lyd. Man kan få nogle beskeder hernede omkring forskellige ting. Bilen, en historik over alle de beskeder, bilen har advaret om. Vi kan rydde dem. Og heroppe i toppen, der kan man indstille lysindstillinger om dagen, hvor intensivt det skal være på skærmen. Det er sådan nogle hurtige genveje. Man kan også slå traction control, oversat her til trækningskontrol fra ISC-system, har der også heddet igennem tiden. Håndfri parkeringsassistent kan man også hurtigt slå til her, hvis man vil det. Det er fordi bilen den er installeret med sådan en automatisk parkeringsfunktion. Ja, det er den. Men vi kommer herfra. Ja. Herover der kan man gå ind i sin profil og redigere den, fordi at den er jo meget tæt opkoblet med Google, eftersom det er Google Automotive. Ja, og tilføje flere profiler, hvis man er flere kører af bilen, så man kan have sine egne præferencer. Ja. Skal vi starte med at køre venstre side ned her? Ja. På hjemmeskærmen, som man altid kan komme tilbage til på hjem-symbolet her, der har vi Google Maps i Automotive forsimplet udgave her, og man kan få det til at fylde hele skærmen, hvis man vil, ved at trykke herover. Og så skal lige siges, at man kan få gengivet det over i instrumentdisplayet her, og det er rigtig fint, sådan så at når man kører, så kan man bruge skærmen til nogle andre ting. Det kan man nemlig. Men ellers så fungerer Google Maps jo her langt hen ad vejen, som man kender det, hvis man ellers kender. Google Maps, det er et utroligt velfungerende og altid opdateret navigationssystem. Og der er også en taleassistent med, som faktisk er rigtig god. Skal vi lige prøve taleassistenten? Ja, man kan trykke på en knap her i rettet, eller man kan trykke herom. Jeg fandt følgende resultat på trekant på din Det er mig, der sluder samtidig med. Vi prøver lige igen. Naviger til Berlin. Naviger til Berlin. Sådan. Det gik hurtigt, og der er allerede lagt ladestop ind her. Et lige på den tyske side og lidt længere nede mod Berlin. 3 timer og 50 minutter. Hvis vi lige prøver at trykke på det første. Det kan man ikke, man skal se det her. Jeg tror, du skal ind på dem her. Ja, herovre ja. Så kan du se dem. Hvis nu det er den der... Døgnåben Shell Recharge. Ja. Men så kan man, hvis man nu af en eller anden grund ikke er glad for dem, men man faktisk gerne vil have en anden udbyder, så kan man trykke på Erstat, og så kan man sige, det er Unity. Bare den ikke er for langt væk. Den vil vi gerne have. Så vælger vi det stop i stedet for, og bumlum, så er den lagt ind. Så siger den, at her kommer du altså frem med kun 10%, så det skal du lige være opmærksom på. Så det er markeret med rødt. Men det siger vi, det tør vi godt. Så der er det bare. Så er det bare at sætte i gang. Afsted. Det er rigtig elegant indarbejdet, det her. Det fungerer godt. Og taleassistenten, det er, at man så nemt kan tale med den, og den stort set hver gang forstår, hvad man siger. Ja. Også hvis man vil have den til at navigere til et kirke, museum, butik, eller altså, så det er ikke kun at postadresser, man behøver at sige til den. Det fungerer rigtig fint. Ja. Og heroppe er der indstillinger, som er lokale indstillinger for kortet og navigationen, og man skal se 3D-bygninger, live trafikvisning, lyd, guidning, eller om den skal holde sin mund.
ruteindstillinger, hvis man nu vil undgå motorveje, eller betalingsveje, eller færger. Ja, og så kan man gå ind og sige, at jeg vil køre rundt om, så hvis jeg ikke vil undgå færger, så skulle den beregne en ny rute, som så forhåbentlig passer til det. Ja, så skal vi en tur over Fyn og Jylland i stedet for. Ja. Så og her kan man vælge forskellige lydindstillinger, om man kun vil have meldinger, eller man vil have al lyd til, og man kan vælge, at den bliver centreret efter et kompas, så nord altid er op, eller om det skal være, hvad kan du sige, et fuldt oversigtskort hele tiden, man kigger på, eller om man skal have, hvad kan man sige, den vej, man skal, ligesom fremadrettet. Det er som regel Det er mest, den, man som regel har på. Så er der den her lille sjov en her, hvor at man kan rapportere ind til Google, sådan så at det kommer ud på andre biler, der har Google Automotive. Hvis nu der er et trafikuheld lige her, Ja. det er der heldigvis ikke, så kan man rapportere det ind, eller vejarbejde, eller kø, eller noget andet. Ja, og det er jo noget af det, der gør, at Google ofte er rigtig opdateret i forhold til så mange andre ting. Så man fanger ting, der ikke har været annonceret på forhånd, som for eksempel trafikuheld. Ja. Og man kan zoome manuelt ind og ud på kortet her. Ja, det kan man også gøre med sådan en almindelig pinch-funktion. Ja. Ja. Nå, men jeg tror, vi stopper med kortet. Det fungerer rigtig godt. Ja. Den næste mulighed her, det er musik. Og her kan man faktisk få den mulighed, at man kan afspille musik via trådløs opkobling med Android Auto eller Apple CarPlay, som er den her skærmdubleringsfunktion, der gør, at man kan få visse apps fra mobiltelefonen vist på den her skærm, så man kan bruge dem. Det er rigtig smart, især hvis man har noget lidt dårligt software. Jeg vil sige, jeg vil nok bruge det mindre i den her bil, når softwaren fungerer så godt. Men det er fint, at det er en mulighed. Ja. Man kan vælge at streame god gammel klassisk Bluetooth-lyd i stedet for, eller gå ind i radio eller USB. Ja, hvis vi lige går ind i radioen her, Ja. så kan vi se, at der er den helt almindelige klassiske liste her. Og hvis vi går ind i lyden der, den kommer vi tilbage til. Det er bare for at vise, at der er sådan en, en Equalizer-symbol. ja, genvej der. Nå, men hvis nu at vi kun vil have DAB, så kan den så automatisk skifte til DAB, hvis der er et dårligt signal, for eksempel. Skifte til FM og tilbage til DAB. Vi vil gerne have vist billeder og så videre. Nå, så får man ellers bare vist alle kanalerne hernede, og det kan jo være noget rodet, men så kan man jo lave sine favoritter ved at sætte en stjerne på herover. Det er altså dejligt nemt, at man bare skal trykke på Det stjernen. er nemlig rigtig, rigtig fint. Og hvis man så gerne vil se præcis, hvad det er, og hvad det hedder, det som man nu får afspillet. Og det kan man faktisk have god brug for, hvis man nu har puttet kortet ind over i førerdisplayet. Så kan man bruge skærmen her til for eksempel at vise oplysninger om det man hører. Ja. Men den er helt klassisk. Det er så fint. Heroppe i kilder, så kommer man tilbage til at kunne vælge, hvorfra man gerne vil have sin lyd. Og hvis man kører Android Auto eller Apple CarPlay, så dukker muligheden op som en mulighed her i midten. I kan se, det er Apple CarPlay-symbolet, fordi vi er koblet op med vores mobiltelefon. Og her kan I se ligesom nogle af de muligheder på telefonen, som man nu kan tilgå på bilens skærm. Så det er sådan et dobbeltkonfekt. Man kan gå ind i Google Maps via Android Auto, i stedet for at bruge den, der er indbygget i bilen heroppe. Det er sådan et dobbeltkonfekt, men det er en mulighed. Ja. Hvis man nu har en Apple-telefon, så kan man jo så vælge at bruge Apples navigation, hvis man synes, det er bedre. Ja. Og det er meget fint. Man får også lige vist, hvor meget strøm der er på batteriet, og vi er på noget 4G her. Ja. Der er en eller anden besked der. Jeg ved ikke, om man... ja, okay. Få læst beskeden højt, hvis man vil det. Godt så. Ud af alt. Luk. Ja. Så er der klassisk visning med alle de apps, som der er på bilen. Vi har allerede set nogle af dem, men man kan gå ind i Play-butikken og downloade flere apps, som kan køre i Google Automotive-systemet her. Det er ikke dem alle, men der er en del, man kan vælge faktisk, og der kommer hele tiden flere til. Ja. Der er ikke så mange installeret lige her. Inde i enhedsstyring, det er til telefonen, og her der er det faktisk også rigtig smart, at du kan vælge at have flere telefoner opkoblet, og så at det er den telefon, som vi har på lige nu, som
både skal ringe og køre Apple CarPlay. Nej, det er så Android Auto. Ja. Men man kunne jo have en æbletelefon opkoblet, og så sige, jamen det er via den, jeg gerne vil have musikken for eksempel. Ja. Og det synes jeg er rigtig fint, du kan vælge. Og især Helt hvis man er et par, der er ude at køre, så er det bare forvirrende, at man ikke lige har styr på, hvad der er koblet op til hvad. Ja. Så det er super og så fint. husker den, hvis det er to, der kommer ind, der har deres telefon på sig, så laver den samme opkobling som sidste gang. Nemlig. Nå, men nedenunder bil her, så går vi ind i det, der drejer sig om bilen. Herovre i venstre side, der kan man vælge mellem de forskellige køremoduser, som der er. Man også har på rattet her, som man kan vælge med. Renault kalder det multisense, at man kan skifte. Og man kan også gå ind og lave en personlig profil, perso, som man kan konfigurere. Lad os lige prøve det. Ja. Se, her kan man så vælge at lave ændringer omkring ting, der har med kørsel at gøre. Hvor meget styreassistance man vil have, køredynamik og så videre. Og livet ombord. Ja, det lyder flot. Ja, kabinebelysning for eksempel. Og der kan man faktisk forvalte, at den sådan skal justere i løbet af dagen med skifter, eller om det skal være noget, man selv har valgt. Lysintensitet, klima. Ja. Så der er forskellige muligheder her. Men ellers over i højre side har vi alle de andre kørerelaterede ting. Hvis vi starter med elektrisk, så er der en skærm, hvor man bare kan se. Det er, når man rent faktisk kører, så kan man se, om der kommer strøm ind på batteriet, når man bremser for eksempel, eller om der kommer strøm ud af batteriet. Det er ikke specielt interessant at kigge på i længden. Lige til at starte med, når man lige har fået en elbil, så er det sjovt, men man bliver meget hurtigt træt af det. Ja, den er ikke så fantastisk interessant, den her menu. Men over i program, det er hvis, at man vil programmere, hvornår bilen den skal starte opladning, eller den skal køle, varme bilen. Eller begge dele, sådan så er klokken 7 om morgenen, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, skal den være klar klokken 7. Ja. Og så måske noget andet lørdag søndag, hvis man har lyst til det. Ja. Ja, det er også ret standard på de fleste biler. Det er det helt sikkert. Batteri, det her, at man sætter maksgrænsen. Hvis man gerne vil beskytte batteriet, så kan man sætte det ned til for eksempel kun at lade 80% op til 80%? Ja. Og minimumsgrænsen her, det er mere noget, man bruger i forhold til navigationen. Altså hvor meget, hvor lidt batteri må der være tilbage, når man kommer frem til en ladestander eller til ens destination. Hvis nu at man gerne vil sikre sig, at man kan køre lidt rundt, der hvor man når frem, så kan det være, at man vil sætte den lidt højere end den mindste mulighed. Ja, der kan man faktisk også sætte procenter inde i navigationen. Ja, det er rigtigt nok. Ja. Så er der nogle indstillinger her. Advarselslyd for fodgængere. Der kan man få den her Jean-Michel Jarre. Ja, det er da det, man kan. Men er man nu ikke til ham, så kan man også vælge noget andet. Ja. Plug and charge. Det var under elektrisk. Så er der den håndfri parkeringshjælp, som er deaktiveret i øjeblikket. Ja, jeg tror, det er, fordi vi egentlig ikke har tændt for bilen. Men det er automatisk parkering af bilen, den selv. Igen, det er, fordi det er tilkøbt i den her pakke til bilen. Ja. Så den selv kan parkere ind og ud af en bås og parallelparkere. Ja. Luftkvalitet, der kan man starte en luftrenseprogram, der står og kører et stykke tid. Det gider vi ikke lige nu. My Driving, det er sådan en hel masse statistik på, hvordan man har opført sig. Hvor sikkert mener bilen, at man har kørt, og hvor økonomisk har man kørt, og hvilket forbrug. Vi har kørt med et forholdsvis højt forbrug, kan man sige. Nu har vi også, vi tester den. Ja, det må man sige. Ja. Og det er så det. Ja. Så kom vi til køreassistent, hvor der lige rød T. Kørselsassistent. Ja. Og her indgår det måske også sådan lidt spøjst med navngivningen All On og Perso, men okay, det valgte de også at kalde den før. Men altså, så under sikkerhed. Så der er 3 muligheder her, hvor man så kan indstille, hvordan at man vil have det. Trækningskontrol igen, aktiv bremsning, advarsel forudseende. Jeg går ud fra, det er, hvor hurtigt man får en advarsel, når der sker noget foran bilen. Og så kan man gå i den personlige profil og indstille det samme. Og under komfort, følge afstand, vis risikable områder.
Hvad det så dækker over, hvad der er risikabelt, og det er, man, hvis der er en sø i nærheden, man ikke skal køre ned i, jeg ved det ikke. Men Nej, det gør jeg heller ikke. Men så kommer der i hvert fald sådan en advarsel, når man er ved et risikabelt område. Mm-hmm. Adaptiv hastighedsbegrænser og fartpilot, den vil jeg da gerne have. Ja, det er lidt sjovt med den, fordi... Det er det her lille grønne A her. Ja, og det er jo den, der gør, at bilen selv skifter hastigheden alt efter, hvad den ser på skiltene. Så det der med at opdage skiltene, er den ikke altid sådan helt lige god til. Men det sjove er, at det bliver deaktiveret, hver gang bilen har været slukket. Yep. Ret irriterende. Ja. Man kan så komme ind i sin personlige profil, hvor der er en knap, man kan trykke på. Det gør det måske lidt hurtigere. Ja. Og parkeringen. Det er sensorerne hele vejen rundt om de skal være aktiveret. Det vil man som regel gerne have, de er. Og så hvordan skal den så lyde, når man kommer tæt på? Ej, hvad har jeg nu gjort? Vi har da fundet en bug i systemet. Hallo, den spillede en melodi. Det gør den. Det tør jeg ikke gøre igen. Godt så. Selve lydstyrken her kan man også sætte op og ned, hvor meget der skal være. Bagerste krydsparkeringsalarm. Det er også nogle lidt kringlede beskrivelser. Ikke? Som regel vil man gerne have det hele aktiveret. Men der er noget, der begynder at genere en. Så må man jo finde ud af, hvordan man står det fra. Ikke? Ja. Nå, så er vi kommet til bil, som om, at det andet ikke var bil, men nu er det andet bil, går jeg ud fra. Godt så. Og her har vi adgang og velkommen og aftørring. Jeg tror bare, vi starter med adgang. Ikke? Jo. Nå, automatisk lås under kørsel, så når man kommer over, jeg tror det er 10 km i timen, så låser alle dørene. Helt standard, ja. Ja, håndfri lås og oplåsning. Man har bare nøglen, den her flotte nøgle på sig, og så låser bilen op automatisk. Det er altså super behageligt. Og når man går fra bilen igen, så låser den bare. Det vender man sig så hurtigt til. Ja, og så skal den selvfølgelig ikke sige bip bip, når den gør det. Nej. Måske man gerne vil vide det, når den låste, når man gik fra den, sådan som man... Men den blinker med alle blinklys. Og det virker hver gang. Det gør det. Så. Ja. Velkommen. Der er sådan en belysning på lamperne, og så er der jo sådan en indikator på kølerhjelmen. En lille smule lir, men det er det nu må man meget, sige. det er meget fint. Og det samme er der jo herinde, når man starter den op, så siger skærmene... Der er et helt lysshow her. Ikke? Ja. Og automatisk spejle udfolder sig. Ja, det må de da gerne. ja, det er faktisk lidt irriterende, når vi tester bilen, men ja. Så kommer vi til aftørring, og hvad er mon det? Hvad vil du gætte på? Det er fordi, at der er hyret en, som bor i bagagerummet. Som kravler ud som hopper ud, og aftørrer bilen. så tør den, pusser den. Okay. Eller? Jamen, ham skal vi da aktivere. Nej, det er da bagvinduesvisker. Så hvis det regner, og den er aktiveret sensorerne foran, så når man sætter i bakgear, så går den også i gang. Så kører de også, ja. Og så er der, om der skal være automatisk visker tændt i det hele taget. Mm-hmm. Ja, godt. Men den er lidt sjov, ikke? Cockpit. Ja, selve skærmen, der kan man justere, hvor meget lys der skal være. Der er da meget knald på den, hva'? Ja. Jeg tror, vi skruer lidt ned. Ja. Ja. Og igen, nu er vi faktisk ikke tændt for bilen, men så er det instrumentpanelet herover meget lys, der skal være i det. Mm. Volumen for blinklys. Da vi fik udleveret bilen af Renault Danmark, der stod den på mellem. Og det synes jeg var lidt højt. Ja, enig. Så Det er så det er faktisk rart, at man kan vælge, men hvis man er lidt halvdøv, så er det måske meget godt. Ja. Ja. Så er der sådan en knap her på rattet, en favoritknap, der kan man så vælge, hvad skal den kunne, hvis man simpelthen bare skal have ren luft hele tiden. Så kan man gøre det. Det er meget sjovt. Altså, man kunne jo godt vælge for eksempel opvarmet ret. Altså, det ville da være meget elegant, at man kunne starte det fra rettet selv. I stedet for at trykke der. Ja, det synes jeg da. Ja. Det er jo en software-knap, men man skal ramme rigtigt, ikke? Ja. Nå, men man kan vælge andre ting. Mm-hmm. Og hvad har vi mere? Widgets. Så kan man simpelthen redigere, hvor at de... Hvordan skal hele det her layout se ud? man Alle de gerne. her tiles, som der er på forsiden. Hvad vi gerne se på? Nemlig... Ja, der er forskellige muligheder. Jeg tror, vi holder fast i lyd. Det er sådan rimeligvis en god mulighed. Og så er der den her mulighed hernede. Måske telefonen Ja. vil give mening.
Det gør vi. Det kører vi med. Ja. Hvor kom vi fra? Vi kom fra bilen. Det var faktisk cockpittet, vi var inde i der. Det var det. Vi blev færdige med cockpittet. Og redigeret, ja. Vi kørte til dæktryk. Nulstil procedure. Nå, men altså, der er ikke nogen problemer i øjeblikket. Det er måske mere, hvis man har haft gang i Skiftet fra sommer til vinter, eller hvis der er et problem. Ja, det er jo det. Det var det. Så er vi kommet til øvrige indstillinger, og det er jo sådan lidt mere generelle Google styresystems indstillinger. Lad os prøve at se. Lyd. Ja, det er alle de forskellige typer kilder, kan man sige, og hvordan de skal have forskellige volumen. For eksempel kan det være, at man vil have navigationslydstyrke svagere og musik højere. Og men så assistentdamen skal snakke rigtig højt eller lavt. Ja. Og hvordan skal den lyde, når telefonen ringer? Og notifikationer vil man overhovedet ikke have nogen af, og så videre. Ja. Det er fint nok. Netværk og internet. Man kan simpelthen lave hotspot i bilen, så andre de også kan koble på. Ja. Bluetooth. Det er så her, at man kan gå ind og parre nye enheder og fjerne. Parre en ny enhed til bilen. Fungerer også rigtig fint og nemt. Det gør det. Lokationstjenester. Anvendt lokation, det kan man jo slå fra, hvis man gerne vil gå incognito. Så tænker jeg, at kortet måske ikke fungerer så godt, når den ikke ved, hvor man er henne. Ja. For eksempel. Privatliv. Det er lidt mere i samme boldgade. Hvor meget må den gemme tidligere data og så videre. Lytte og så videre. Hvad må den dele med Google af de her oplysninger og alt sådan noget. Ja. Her kommer vi til apps. Så kan man simpelthen se, hvor meget de har været brugt. Alle de 18 apps, og lave forskellige indstillinger på, hvad de må. Må de bruge lokation? Og det kan simpelthen sættes for hver enkelt app, ja, hvad altså de må. ligesom man kender det på sin Android-mobiltelefon i virkeligheden. Ja. Så er der notifikationer. Så kan man se dem. Igen, hvilke apps vil man gerne have, at den rent faktisk fortæller forskellige ting om? Ja, gider man at have notifikationer fra. Dato og klokkeslæt, det må den meget gerne indstille automatisk. Ja, tak. Formatet. Ja, og profiler og konti. Der har vi været inde før. Ja. Sikkerhed. Ryd log-on-oplysninger. Okay. Og hvornår den har været sikkerhedsopdateret, det... 1. november 23 er bilen overhovedet så gammel? Nej, det undrer også lidt. Den var ikke udviklet endnu, den her bil, i 23. Seneste søgning. Okay. Men det er måske selve Android-versionen? Nå, det er Android-versionen på... er det på den mobiltelefon, vi har koblet op lige nu? Eller hvad? Nej, jeg tror, det er på selve bilen. Ja, det må det da være. Ja. Okay, det er lidt vildt, at den er derfra. Men okay. Ja. Lås profilen op med telefonen. Nej, det behøver vi ikke. Det var sikkerhed. System. Så kan man se, lagerplads er der tilbage. Og hvilket sprog skal den snakke? Den snakker jo fint dansk, eller nogle af hastighed, eller nogle af oversættende sprogene. Nogle af oversættelserne er ikke sådan helt flotte, men der er mange sprog. Du kan få det på hrvatski. Det er kroatisk. Ja. Ja. Magyar og ungarsk. Ja. Og bokmål. Hold da op. Kan jeg vide, om de også har nynorsk eller hvad? Der er mange muligheder. Finsk. Ja. Ruski. Ja. Det er altså... Det der ved jeg faktisk ikke engang helt, hvad er. Det ligner koreansk eller sådan noget. Vi kommer i hvert fald uden for mit sprogmål, men der er ukrainsk i hvert fald. Ja. Men det er jo også det fede ved at læne sig op af et firma som Google, der har kapacitet og dominans i hele verden til at bare have dækning på sådan noget der. Og tastaturet, hvis man vil have det ændret. Jamen altså, oplæsningen. Ja. Tale, hastighed og toneleje. Så vi gerne have en skinger stemme. Mm-hmm. Om Android 12 juridiske oplysninger, det tror jeg simpelthen ikke. Lige se en gang på lagerpladsen, fordi der kan man så se, hvor meget det rent faktisk fylder det hele. Ja, og systemet er... er det 38 GB i alt, eller har vi brugt 38 GB? Jeg tror, vi har brugt 38 ud af, hvad det så end er her, måske 100 eller sådan noget. Og her er apps 1,9, så må der være en masse til selve styresystemet, der går ud fra. Men det er faktisk meget fint, at man kan se, hvor meget man har brugt på de forskellige ting. Ja, også en rigtig klassisk Android-telefon-ting. Ja. Juridisk oplysning, det gider vi ikke lige. Nej.
Og inde i Android Auto, der kan vi se, hvilken version det er. Jamen, så kom vi jo da vidt omkring, vil jeg sige, vi kom faktisk alt det her igennem. Ja. Det var hele bilmenuen. Så har vi kun bunden hernede tilbage. Det er jo... Og den kan man ikke trykke på. Nej, altså der skal man bruge knapperne hernede. Det er jo lidt sjovt, fordi der er nogle fysiske knapper hernede. Og de her kan man ikke. Man kan ikke se, hvad for men nogen, der er den hvad for der nogen. kan man godt. Og sædvarmen kan man selvfølgelig også få lov til. Og retvarmen. Men når vi kommer her på den der igen, så kan vi ikke få lov til det. Nej, der skal være en lille streg eller prik under, før man rent faktisk kan trykke på dem. Ja. Det skal man lige vide. Og hvad kan den der? Det er en deler. Den kan ingenting. Det er bare, om man er passager eller fører. Ja. Men det rigtig gode er, at de fleste af funktionerne til klimaanlægget, det er lagt ud i fysiske knapper her. Ja. Det er i orden. Altså generelt er der meget få ting, der måske godt lige kunne have været lidt smartere. Ja. Fordi det overordnede budskab er, at det her, det fungerer bare, og det fungerer super godt. Ja. Og det fungerer hurtigt, det er rimelig brugervenligt. Så det er langt bedre, end de fleste producenter selv kan lave software. Ja, men det er det. Det er det ganske enkelt. Jeg vil lige sige, ovenpå her, der er der der er simpelthen lyd volumenknap. Ja. Og så kan man slukke for den, display i standby, eller hvis man skal gøre den rent, push den. Nå, fint. Det er standby mode, det der. Men er det ikke også konklusionen? Altså, er vi nået til? Jo, det er det. Det fungerer rigtig godt. Der er visse ting, der er lidt knudret, men generelt så fungerer det virkelig godt i Renault 5. Ja. Hvis vi siger noget sludder, eller vi mangler noget, eller du har nogle kommentarer ellers, så skriv endelig ned under videoen. Og tak fordi du så med.